Det gode gamle udtryk, der lyder bedre sent end aldrig, passer meget fint her. Men desværre kan det tolkes på mere end én måde i dette tilfælde. Tilbage i august 2013 valgte jeg at støtte Mighty No. 9 Kickstarter-projektet med min egen 400 kroner. Keiji Inafune var lederen bag projektet, og han lovede guld og grønne skove, så hvordan kunne jeg sige nej? Et moderne Mega Man-spil langt væk fra Capcoms diabolske klør. Det lyder som en drøm, der er blevet en vaskeægte realitet. Nu står jeg så her og skal forklare jer, hvorfor alt dette var for godt til at være sandt. Hvis denne lille visuelle bid af Mighty No. 9 har chokeret jer på rekordtid, så forstår jeg det skam godt. Hvordan et spilprojekt, der startede ud med at spørge efter $900,000 og endte med et budget på omkring $3,8 millioner, kan ende med at se så hæsligt ud, det har jeg ingen anelse om. Koncepttegningerne så fremragende ud og lagde op til en ny stortid for todimensionelle helte som Mega Man, men Mighty No. 9 endte, til mange fans forargelse, med at ligne et spil, der i den grad manglede en heftig omgang polish, før det kunne imponere. Man kan mene, hvad man vil om den grafiske stil. Personligt finder jeg den gabende kedelig, men selve budgettet for præsentationen virker til at være ikke eksisterende. Ud fra en forudsigelig designfilosofi med fokus på hurtig action fordelt ud over et 2D-plan, kan man ikke altid forvente Oscar-vindende karakterisering, men dette tager den lave ambition til et helt nyt niveau. Dine medrobotter og mennesker vil bare stå pinligt stille, mens deres underlig instruerede stemmeskuespil giver dig hovedpine. Et par armbevægelser og en åben mund hister her afrunder deres emotionelle kapacitet. Man skulle tro, at de ville vælge en anden fremgangsmåde, i stedet for at skubbe deres akavede karakterer i front. Work with us and make back here. Blackwell only saw the dangers. He never understood the potential. Jeg har heldigvis modet mig en smule med Mighty No. 9, efter jeg sprang over alt dialog og den anoraksi-tynde historie. Når jeg er i kontrol, bliver jeg for en kort stund mindet om, hvorfor jeg valgte at støtte projektet med mine egne, ikke hårdt tjente penge. Det er jo essentielt set en spirituel efterfølger til det klassiske Mega Man-spil, Because You Jump and Shoot. En markant tilføjelse til dette simple, men elegante præmis af dit boost. Du bliver med det samme belært om, hvorledes fjenderne destrueres. Efter et par skud med din blaster, skal du få fat i deres energi ved at booste direkte igennem dem. Når man først kommer ind i rytmen og flyver igennem banerne, så kan man sagtens finde underholdende momenter i Mighty No. 9, men ens tolerance for småfejl, der hober sig op, kan hurtigt blive testet på det kraftigste. Kontrollen over denne Mighty No. 9-robot, Beck, er ikke altid knivskarp, og når man kobler det med et skizofrent leveldesign som fjender, der ikke altid passer flydende ind i de førnævnte miljøer, ja, så kan optimismen hurtigt forsvinde fra sin triste sjæl. Bossfightsene burde være sikre vinder, men de slipper heller ikke for sjusket designvalg, der ofte efterlader Beck og, i forlængelse spilleren, fanget i et frustrationshelvede. Forbered dig på mange one-hit kills fra disse 8 Mighty Robots. Der kan opstå øjeblikke, hvor Mighty No. 9 insisterer på at fortsætte sit såkaldte plot med dialog midt i en intens bossfight, alt imens man sidder klistret til skærmen, søgende efter visuel og især auditiv ledetråd, der kan hjælpe en med at overleve den fjendtlige robots angreb. Og de øjeblikke eksemplificerer bare Mighty No. 9's største problem som en underholdende 2D-platform. Det er ufatteligt sjusket sat sammen. Det går på intet tidspunkt op i en højere enhed. Men så igen. Der er faktisk nogle baner, der bliver tilgængelige efter de 8 unikke robotter er besejret, som viser spillet fra sin bedste side. Der er skruet helt ned for plottets interferens, og de 8 nye evner, som man optjener i løbet af spillet, bliver alle brugt på interessante måder og endda i harmoni med hinanden. Som anmelder skal man tit passe på med at kritisere et spil for ikke at være et helt andet i stedet, men denne hybrid af klassisk Mega Man design med stor variation af robotevner vil jeg helt klart foretrække. Der skal ikke herske nogen tvivl om, at Mighty No. 9 skam har sine kvaliteter. Måske vil det appellere til jeres speedrunner derude. Men det er en kolossal skuffelse for mig.
Mighty No. 9 var et af de allerførste Kickstarter-projekter, jeg støttede, og når alt er sagt og gjort, så har jeg lært en lektie. Et perfekt elevator pitch og fremragende konceptbilleder garanterer ikke et tilfredsstillende slutresultat. Forhåbentlig kan der dukke noget smukt op fra Mega Mans aske en dag, men vi er der ikke endnu. Vi står bare her, helt alene, ligesom en anime-fan på Prom Night. Am I glad to see you? Mission, clear!